Velkommen til De Hårde Nyheder, denne Assens Special Edition. Mit navn er Anders Bro. Og De Hårde Nyheder, Assens Special Edition, er jo netop programmet, hvor vi ser nærmere på den legendariske, folkekære og meget, meget populære danske komiker Andreas Bo's optræden på netop Arena Assens den 31. januar 2025. Et show, der er imødeset med stor spænding, fordi den nyvalgte amerikanske præsident Donald Trump har meldt sin ankomst til showet i Arena Assens den 31. januar 2025. Personalet på Arena Assens udtaler i den forbindelse, vi har godt hørt rygtet om Donald Trumps mulige fremkomst, opmøde, fremmøde, at han vil komme til showet den 31. januar 2025. Vi har gjort alt, hvad vi kunne for at forhindre det. Det er desværre ikke lykkes for os i skrivende stund. Selv udtaler Donald Trump, I'm going to go to the show with Andreas Bo in Arena Assens, and I'm going to make Assens great again. I'm going to build a big roof, big roof over the Assens Marina. And I'm going to make the weird kunst at Vilmos Plads with the strange trækasser even weirder. And I'm going to make the old chimney, the old skorsten at the old roefabrik, even higher and even bigger. And I'm going to make people from Everett pay for it all. That's what I'm going to do. Yes, I'm going to do that. Ja, lad os se, hvor langt Donald Trump når i den sammenhæng. Så skal vi til rubrikken, der hedder, det forstår jeg ikke, så må jeg hellere klikke. Det her, vi kigger nærmere på mærkelig clickbait fra lokalområdet, og i det her tilfælde altså Assens, og vi har fundet en overskrift, som lyder sådan her. Her er ugens seneste regnskaber fra Assens, og det viser sig, at det allerseneste regnskab fra Assens er fra en dame, der hedder Tove, som er husmor i Hårby, og hun har altså lige afleveret sit køkkenregnskab for den næste måned. Ja, så ved vi det. Nye undersøgelser viser i øvrigt, at netop komikeren Andreas Bo er specielt populær hos det kvindelige publikum, og det er han af en eneste grund, og det er, fordi han angiveligt er det, som hedder eye candy. Og det forstår man jo så ganske glimrende. Derfor er der mange mænd, som ønsker sig billetter til Andreas Bo's show i julegave for at glæde deres koner. Og en af de mænd, som ønsker sig billetter til showet, har vi besøg af her, og det er dig, Bjarne Wilslev. Velkommen. Ja, tak på det. Selv tak. Du ønsker dig billetter til Andreas Bo? Nej. Ja, det gør jeg ikke. Det er min kone, der siger, hun har tænkt sig, giv mig 2 billetter til Andreas Bo's show, og så 2 Viagra-piller. Og det er fordi, hun siger, showet hedder Hår, og det kunne jeg åbenbart lære noget af. Jeg ved ikke, hvad hun mener. Jeg synes bare, jeg får det. Præstationsangst. Jeg ved heller ikke, hvad hun mener. Tak for besøget. Ja, selv tak. Det var så lidt. Du finder selv ud, Bjarne. Det er godt. Det var De Hårde Nyheder, denne Assens Special Edition. Vi er tilbage, hvis der skulle være mere nyt om Andreas Bo's optræden på Arena Assens, eller i Arena Assens den 31. januar 2025. Indtil da er det mig, Anders Bro, der siger gensyn.